Velkommen til Lyden af et bedre liv. I dag skal vi tale om noget psykospirituelt, vil jeg tro. Det er sådan min overskrift, fordi jeg har Matthæus Kosmos med os. Velkommen til. Jo, tak skal du have, Manna. Tak. Du er NLP-psykoterapeut, mastercoach, life coach, og så har du alle mulige ting, ikke? Også jungiansk skyggevejleder og kropsterapeut. Ja. Så du har været igennem en del. Jeg har været noget af en udviklingsrejse her. Ja. Så. Og jeg fandt dig jo på den her psykospirituelle uddannelse side. Ja. Og det drager mig, fordi det er sådan noget, jeg godt kunne fremtidsfantasere om, at selv at lave en dag. Ja, fedt. Ikke? Når man har studeret meget, så bliver man også tit, eller jeg gør. Præcis, ja. Jeg har i hvert fald blevet sådan, jeg kunne være fedt at lave det på lige præcis den her måde. Ikke? Ja. Og så det der med at få så mange spirituelle elementer ind i det terapeutiske. Ja. Ja, vil du ikke lige sige noget til lytterne om lidt om, hvem du er? Og Jo, som Amanda siger, så hedder jeg Matthæus Kosmos, og jeg har praksis i Roskilde, og jeg er indehaver noget, der hedder Brænder Lotus. Vi vil blandt andet også køre uddannelse fra, og terapi, og åndedrætsterapi, og forskellige workshops og arrangementer, der bliver afholdt der. Så, ja. Og så har jeg som udgangspunkt det mindset på, hvis man vil være god til noget, så er det at være undervise i det. Så det er min udgangspunkt for at udvikle mig selv, ja. Ja, den er rigtig god. Det er det jo, fordi så er der et eller andet, du synes, du kan, men hvis du først selv skal undervise i det. Det committer lidt. Ja. Det committer. Du skal høre efter på en anden måde, ikke? Hvis du skal gengive sætningerne frem for bare at sidde og tage det ind. Lige præcis. Det bliver mere walk the talk, og det fede ved det er, at så kommer der en masse erfaring, og det er dem, jeg rigtig gerne vil videregive og undervise ud fra. Ja. Så det ikke bliver et koncept. Aha. Ja. Så det mere bliver erfaringsbaseret. Ja, lige nok. Autentisk og erfaringsbaseret. Ja. Selv er gået vejen. Det er det, der er vigtigt. Jeg glæder mig til at høre noget om den vej, du er gået, fordi du har jo bevæget dig fra dit udgangspunkt, det har vi forhåbentlig alle sammen, men du har en anden karrierebaggrund. Men jeg tænkte faktisk først måske at starte med en af de overskrifter, du har sendt mig. Ja. Og det er jeg glad for, du har, fordi så kan jeg sådan, jeg bliver lidt nysgerrig på det. Og den overskrift, som jeg er mest nysgerrig på, det er den her: du er kun bange, fordi du tror, du er noget. Ja, lige præcis. Ja. Hvad mener jeg med det? What the bleep mener jeg med det? Det handler om at identificere os med noget. Så når først og det ligger ofte i det ubevidste selv. Så når vi lige pludselig har at vi ubevidst identificerer os måske med i mit tilfælde, hvis jeg identificerer mig med en mand, der ikke er god nok, at jeg ikke er god nok, så vil al kritik gå ind og ramme mig, fordi så er der lighedstegn her. Og så kan jeg risikere at blive bange, enten for at blive udstødt, eller at miste tilknytninger, eller noget andet. Mm-hmm. Så når nu jeg tror på, at jeg er god nok, så er jeg jo ikke bange mere. Så det er kun fordi, hvad jeg tror på. Fordi du tror på, at du er noget bestemt, så vil man blive bange. Ja, hvis jeg sådan rent bevidsthedsmæssigt ved i mig selv, ikke bare en tro, altså en grundlæggende identitet om, at jeg er god nok, jeg er værdig, jeg er elsket, så forsvinder min frygt for at blive udstødt. Så bliver jeg mere fri, jeg er ikke afhængig af, at andre skal vurdere, at jeg har værdi og har noget værd. Og det er der, at den her frihed opstår, og frygten forsvinder. Ja, det er den helt store, ikke? Ja. Ja, men jeg tænker bare over det, når du siger det. Altså, det er jo virkelig stort at komme dertil, hvor du ikke overhovedet er bange for at blive udstødt, sådan heller ikke om i baggrunden af dig selv. Ja, det er det, jeg mener med det. Jeg kan godt stadigvæk nogle gange, jeg har stadigvæk nogle krummer i rygsækken, hvis man kan sige sådan, som skal tages op og kigges på og bearbejdes. Men grundlæggende så ved jeg, hvis det er fordi jeg lider, at jeg går hen og er bange, kan jeg vide, hvem jeg så er. Hvem er det, jeg tror, jeg er? Og den går jeg dybt i at få afviklet det. Ja, den er god. Ja. Altså sådan, hvem er det, du tror, du er? Eller hvem er det, der er bange i dig? Ja, hvem tror jeg er lige nu? Ja. Så nogle gange, så kan det være, så var det lige Matthæus 8 år. Okay, jeg er altså 55 år lige nu, vil jeg lige sige så. Ja. Så hvis jeg tror, jeg er den 8-årige, så kan det godt være, at jeg går rundt og bliver rigtig bange lige der. Og det sker rigtig ofte ubevidst. Så når vi er ubevidst om, så vil det køres rundt i managen og styre os. Ja. Så når først jeg bliver bevidst om, hvad handler det om, så begynder jeg at kan styre det. Så begynder jeg at kan få afviklet noget, fordi for mig er udvikling afvikling. Ja, det er også en af dine sætninger der. Ja. Afvikling, altså i at vi skal aflære os alt, hvad vi er blevet betinget af i kulturen, eller hvor du hen med den? Afvikling af historie. Ja. Så narrativ. Altså som udgangspunkt også, hvis du gerne vil have det anderledes, så kan du fortælle dig selv en ny historie. Så. Ja,
Og så simpelthen er det jo så alligevel heller ikke vel, fordi du har mange træninger og tilbyder det også, og du er qigonger ligesom mig. Ja, lige præcis. Jeg kan identificere med det. Ej, men det er meget fedt at møde nogen, der går op i qigong, fordi det er sådan lidt et mindre tal, ikke? Ja. Men så der er jo mere end bare at fortælle en historie, ikke? Altså du har vel også gjort alt muligt forskelligt. Det har jeg har gjort rigtig meget forskelligt, og så også tænkt på, at nogle gange det virker ikke en skid, så har jeg faldet lidt i søvn i det, og vågnet lidt op igen og arbejdet videre, så det er en stor bevægelse, det er ligesom livets puls, og hjerte også pulserer, det er sådan hele tiden bevægelse, sammentrækning, bevægelse, udvidelse, så, og hver gang jeg ikke tillader det, så gør det lidt ondt, så ubevidst render jeg rundt måske, og kan man godt, at det kan jeg også rende rundt, så tror jeg er Gud, fordi jeg gerne vil lave om på omgivelserne, så jeg kan få det bedre ind i. Men det har jeg fundet ud af, det virker ikke. Det virker bedre at ændre det ind i mig, så forandre omgivelserne. Så, ændre det ind i dig, og så forandre. Og det var der virkelig en øjenåbner op for mig, da jeg gik ind i Qigong. Jeg har i mange år været fascineret af Qigong, og jeg har igennem en periode trænet rigtig meget Wing Chun, som er Kung Fu, og der har jeg snuset lidt til Qigong indover. Jeg har så den klub, jeg træner i, den lukke, og så tænker jeg, hvad er det, jeg bliver så inspireret af Wing Chun? Fordi der er noget i Wing Chun, der hedder de ydre kampe, de indre kampe. Det synes jeg var spændende. Ja. Og så var der noget af det her Qigong indover, og så tænkte jeg på, jamen, det jeg egentlig savner allermest mere af, det var det her Qigong. At arbejde med den her indre energi, og det her kropsbevidsthed. Og så var der ikke rigtig noget i nærheden af mig, og så har jeg lidt igen det der, hvis jeg vil være god til noget, så underviser jeg i det. Hvis bjerget ikke kommer til Mohammed, så må Mohammed komme til bjerget. Så sagde han, så tager jeg ud i en instruktøruddannelse, så går jeg selv i gang. Ja. Og så gik der virkelig noget i gang i mig. Fordi der var så meget spændende omkring den her Qigong, hvordan det faktisk er psykosomatisk arbejde. Der var der ikke nogen, der fortalte mig. Og så samtidig med som traumaterapeut, hvordan jeg kan gå ind. En af de stærkeste måder at regulere sit nervesystem på, og regulere nervesystemet, det er Qigong. Og det synes jeg var så spændende med det at lave forvejen, og så kombinere det forløb hos mig, og samtidig med at arbejde psykosomatisk, og så arbejde også med selve triggerne, med noget terapi. Men det er jo det. Altså, det er jo der, at hvor er det vildt med de sammenhænge, der er i, hvis jeg siger en helt generelt, siger det spirituelle, og så terapi, mere specifikt kunne man sige et traumaterapi, og det spirituelle arbejde, der handler om at styrke ens livsenergi, som for eksempel er Qigong. Ja. Eller man kan sige, de meget antikke praksiser, som er meget, meget gamle, har rigtig meget tradition bag sig. Hvordan det taler ind i, hvordan vi healer i dag, i et terapilokale også. Altså, det hænger sammen, ikke? Det gør det, ja. Så. Og så også fordi jeg arbejder rigtig meget som neuroterapeut, og har den her forståelse og viden omkring hjernen, de 3 dele i hjernen, hvordan de hænger sammen, hvordan de kommunikerer. Ja. Og så sammen med Qigongen, fordi 80% af vores alarm, vores amygdala, vores biologiske stressalarm går i gang. Det er 80% kommer fra kroppen af. Og det jeg så har opdaget og erfaret, det var den her indre fred. Så fred er ikke noget, fred er noget, jeg er i. Fred er noget, jeg kan bære. Og det var fascinerende for mig, så jeg skal ikke gøre noget for at få ro. Det troede jeg tidligere, fordi jeg kom fra en opvækst af, at kærlighed var uforudsigelig. Jeg skulle hele tiden gøre noget for at være elsket eller have værdi. Så jeg var hele tiden i en gøren for at slukke en uro. Og det var det modsatte Qigong kunne for mig. Nu kunne jeg lige pludselig være i stilheden og være i freden med en alarm slukke. Og så tænker jeg, synes jeg det er meget sjovt. Jeg har aldrig nogensinde set en Shaolin-munk eller noget have travlt. Og det tæller jo lige ind i et reguleret nervesystem. Stille og roligt. Altså det er i hvert fald, det er sådan en moderne måde at sige på, hvad Qigong er, ikke? At det handler om at afhjælpe stress i virkeligheden og skabe fertilitet i stedet for. Men det er jo også meget på grund af det her samfund, at man måske overhovedet kalder det stress, ikke? Fordi det ved vi ligesom alle sammen, hvad er nu. Ja, fordi vi lever i det her forbrugersamfund, og det er hele tiden dopamin til vores nervesystem, jagten på at være noget. Og du når ikke at få det, før det næste er der, så du er hele tiden i gang. Det er hele tiden den her arousal, så kan jeg få det, så kan jeg få det. Så lige pludselig så får vi den her tendens til at jagte noget for at få ro. Og det er en stor misforståelse i hvert fald for vores nervesystem, og den indre fred. Okay, jeg har flere spørgsmål. Du sagde, at det er noget med 3 dele af hjernen. Vil du forklare det? Ja, altså vores hjerne, den er i 3 dele. Vi har den øverste del af hjernen, det er menneskehjernen. Menneskehjernen, den måde den kommunikerer på, det er sprog. Det er derfor, vi som mennesker kan tale sammen, dyr ikke kan tale. Så har vi den midterste del af hjernen, det
det limbiske system, pattedyrshjernen, det er der, vores følelser hører til. Den kommunikerer ikke med sprog, den kommunikerer med billeder og symboler og metaforer. Og billeder og symboler og metaforer, inde i vores følelser kan vi ikke mærke. Det er der mange, der bliver overrasket over. Blandt andet på den engelske side er der også emotion. Så følelser er actionprogrammer. Følelser der er noget, der sætter noget i gang. Så du siger, følelser kan vi ikke mærke? Nej, det kan vi ikke. Ikke i pattedyrshjernen. Det kan vi nede i den tredje del af hjernen. I reptilhjernen. Det er de kropslige fornemmelser. Det er det, der mange, der tror, der er følelser. Og det er fornemmelser. Så fornemmelser i kroppen, det der fortæller, når du er sulten, du er tørstig, du jogger på en tegnestift. Men oppe i patten... Du jogger på en tegnestift? Ja, det er en god fornemmelse. Eller det kan det være i hvert fald også ubehageligt. Så hvordan ved du det? Ikke? Det er en fornemmelse. Så det er den del af hjernen, der fortæller dig det. Ja. Og det er det, der hedder en bottom-up i hjernen. Så vi kan ikke lære vores nervesystem tale til det. Vi kan ikke vise billeder til nervesystemet. Nervesystemet lærer igennem kropslige bevægelser. Det er psykosomatisk. Og det er der, Qigong kommer ind. Så du kæler for dit nervesystem. Du lærer dit nervesystem med langsomme bevægelser, dybe vejrtrækning, regulering her. Så begynder vi at lave ventral vagal åbning i vagusnerven. Oxytocin. Og det er der kærlighedshormonet til os selv. Så det er den bedste selvkærlighed, man kan gøre. Hvad er den der ventrale vagale åbning? Hvad mener du med det? Det er i vagusnerven. Det er der, vi kalder på oxytocin. Det er, vi lander i tryghed og kærlighed. Så ja, hvis vi har kollaps, så er det en dorsal aktivering. Så lukker den fuldstændig. Så det er det, vi får stimuleret og aktiveret, når vi laver Qigong. Og det er sådan den her bottom-up. Og du samtidig kigger rundt, og du så via med øjnene også kan se, at du er tryg der, hvor du er, når du gør det, så laver du sådan en lighedstegn med din oxytocin og tryghed, frem for at det skal være dopamin og jagt for at være tryg. Og det er der, reguleringen kommer ind. Og det er det, der er så spændende. Og det var faktisk mit andet spørgsmål. Det er det, du siger, at vi søger tryghed, eller jagter tryghed. Det lyder jo lidt sådan paradoksalt, at man skulle jagte noget, som har en ro i sig. Ja. Jamen, er det det, vi tror, vi jager? Altså måske tror man jager noget andet, men det er så egentlig er tryghed, man ønsker, eller hvordan mener du det der? Det jeg hører til. Det er at være noget. Fordi hvis kærligheden er uforudsigelig, så tror du, så er du kodet med, at jeg skal hele tiden gøre noget for at høre til og være her. Og det har mit system lært. Så når alarmen slukker, den alarm, der er i gang her, når den slukker, så bliver det lige pludselig uroligt og utrygt. Og det er skørt. Det skal gerne være. Og det der forstyrrelsen ligger i et nervesystem. Det er det, du kan gå ind og regulere, sådan, så når alarmen er slukket, så er det trygt. Så man kan lave de her forstyrrelser i tilknytninger, og det er blandt andet det, jeg arbejder med. Ja. Okay, så det er på sådan et tilknytningsniveau, og et niveau af, at man som voksen også måske har svært ved at føle sig helt tilpas eller hjemme? Eller? Ja, også det der med, altså... rigtig mange mennesker, når de sidder ned, så er der en form for uro. Der er hele tiden summen. Foden hopper lidt, eller der er uro i maven. Og så må jeg hellere lige, når jeg får gjort det her, eller lige havde tjekket Facebook, eller fået en likes, så er der lidt ro igen. Så kommer uroen igen. Så nu skal jeg gøre noget igen, for at slukke den. Så jeg kan ikke rigtig være den her stilhed. Fordi der er noget i mig ubevidst, som tænker, det her det er farligt. Så er jeg ikke noget værd, så hører jeg ikke til. Og hvad tror du, fordi jeg kommer til at tænke på, at det også er et resultat af den hurtighed, der er i dag. Altså om alle de medier, jeg skal nå at orientere mig i løbet af en dag. Jeg har slet ikke nå at lave andet, end bare orientere mig i medier, så har jeg ikke engang noget det igennem, vel? Hvis jeg ikke lavede andet end det. Jeg mener bare, der er også det, men det du så taler tilbage i, det er jo ens barndom. Blandt andet, ja. Men det kan jo være begge dele så. Ja. Jamen, det kan sagtens være begge til, absolut. Så, men som du også taler ind i her, der er hele tiden noget nyt. Vi skal hele tiden følge med i noget, tror vi, at vi kan vælge. Vi kan hoppe af tog, vi kan også være på det ubevidst. Så det er hele tiden, vi når jo ikke det hele. Det kan man jo sige på en dag. Alle de tilbud, der er, alt det du kan, men vi er hele tiden på jagt. Medmindre vi stopper jagten og bare være. Det er faktisk sjovt i forhold til Qigong, fordi når du kommer ind i den verden, så er der godt nok også meget, du kunne gøre hver eneste dag. Ja. Ikke? Altså, der er alle mulige trykpunkter, der er alle mulige åndedrætsøvelser. Jeg kan stadig godt have dage, men især i starten, der var det svært for mig, det der med at sige, det er fint nok bare med en halv time, eller afgrænse det for mig selv, frem for at tænke, 5 gange om dagen. Altså, du ved, du kan faktisk tage den mentalitet og bruge på alle mulige steder. Absolut. Forstår du, hvad jeg mener? Ja, altså for at integrere det til en hverdag. Det samme med selvudvikling, tænker jeg. Hvis man ikke kan Qigong, så bare selvudvikling, så kan man også tænke, at jeg skal have en så stor praksis her, fordi der er så meget, man kan gøre for sig selv. Ja. Men det er jo samme med hurtig mentalitet, eller sådan. Ja,
Og det, du taler ind i, det er det, der er aller vigtigst i hvert fald. Det har jeg erfaret i mit liv. Det er en praksis. Ja. Så, okay, og det er et valg at have en praksis. Og hvad er en praksis? Du kan lægge en praksis ind, fordi det der i hvert fald, hvis man taler ind også igen i noget balance, hvis du skal balancere dit liv, så er en praksis super hamrende vigtig. Og en praksis indeholder motion, og så indeholder den også, at du arbejder psykosomatisk med dig selv. Det kan være enten qigong, yoga, restaurativ, yin-yoga eller noget. Få noget yin ind i dit liv, fordi der er rigtig meget yang. Det handler om den her balancering. Så hvis du er for meget af det ene, så bliver du for lidt af det andet. Ja. Og så rører du ud af balance. Og det er det, der er rigtig mange mennesker, der, deres mistrivsel lægger på for meget jagt. Og der er rigtig mange, jeg ofte spørger, har du tid til at få det bedre? Mange af de her, det har jeg sgu ikke lige tid til. Nej. Jamen så fortsæt. Fordi det er et valg, man må beslutte sig for at sige, okay, vi har trods alt begrænsede ressourcer. Lige hoppe tog og sige, har jeg tid til at bruge en halv time eller en time til mig selv dagligt? Hvis det er det, der skal til, før du får det bedre, så... Men mange, det er desværre det, der bliver rykket og udsat. Så altså jeg har min morgen, jeg står op så tidligt, så jeg kan nå at meditere en halv time om morgenen, så laver jeg måske 100 gentagelser i en qigong-serie eller andet om morgenen, og så tager jeg hen og træner, og så er jeg klar til mit arbejde. Hold op. Så. Ja, men det er jo sådan et liv, man gerne vil have. Jamen, det er sådan et liv, man kan vælge. Nej, men jo, men altså medmindre du så skal møde på et arbejde kl. 8, ikke? Så er det svært. Ja. Og du er ret meget inde. Ja, men så vil jeg måske lægge noget andet efterfølgende og regulere det på en anden måde. Ja. Ikke? Så det er i hvert fald, jeg vil ikke være foruden min praksis, for jeg har kontant afregning, hvis jeg misser den. Ja, det kender jeg godt. Ja, så... Ja, men det kender jeg virkelig godt. Ja. Altså også den der kontante afregning. Nå, men jeg har flere ting. Jeg vil gerne spørge dig til, hvordan du arbejder med traumer. Fordi det nævner du meget på din hjemmeside også. Ja, jeg arbejder med traumer på den måde, det er, at traumer, det hører til i fortiden jo. Ja. Så jeg genbesøger traumerne, eller hjælper klienterne med at genbesøge traumerne, samtidig med, at der er en masse ressourcer. Fordi der skal være ressourcer til, sådan så. Og så kan vi gå ind og regulere psykosomatisk, det kan være kropsligt også, pulsering eller noget andet, når klienten er i oplevelsen, så dit nervesystem lander i ro der, og det er det, der er vigtigt, fordi der bliver ikke reguleret, så der skal jo 2 ting til et trauma, chok og magtesløshed. Så når du genbesøger det, men du har magten med dine ressourcer, når du genbesøger det, og du samtidig regulerer dit nervesystem i selve oplevelsen, fordi den del af hjernen kan ikke kende forskel på nutid, fremtid og fortid. Det er det. Ja. Så man tror, det er nu. Man tror, det sker det nu. tror den del af hjernen, den er ikke skide klog, den der, desværre, fordi den siger ikke, det her, det er overstået, Matthæus, så du skal ikke reagere i nutiden på det. Det fatter den minus af. Bare der er 10%, så får du 90% af oplevelsen inde i dig i det. Og når der er sådan en situation med en traumeliste, når man går ned og genbesøger, så er der nogle teknikker, som jeg bruger, hvordan man genbesøger det med ressourcerne her, genoplever det for et større sted af, med din nuværende bevidsthed og de her ressourcer, der er. Så kommer man ind og arbejder med også reptilhjernen, og går ind og enten pulserer, vejrtrækning eller andet, for reguleret dig selv, så du er helt i ro. Og ofte der, så kommer der noget discharge eller noget forløsning, fordi nervesystemet falder i oplevelsen, og du bringer ro ind der. Og så slipper det forløse. Det kan også være, at jeg arbejder med på rebirthing. Vi laver rigtig meget rebirthing, åndedrætsterapi. Okay. Vi har blandt andet Pranalosus i aften. Rebirthing, åndedrætsterapi er fantastisk til at gå ind og genbesøge de her traumer med en større bevidsthed ind i at få reguleret. Så. Vi har haft en om rebirthing for lang tid siden med Jens Peter. Ja. Jeg ved ikke, om du kender ham? Nå, okay. Han har en bog om det, alt muligt. Ja. Og den er ikke så lang, men den er der. Men ja, men ja, fordi du har jo mange titler, Matthæus. Altså, okay, men jeg vil gerne spørge dig også til det der skygge. Nu hjælper du mig lige med at huske det. Ja. Det var, hvordan du arbejder med skygger. Men rebirthing, det synes jeg måske lige, vi skulle bruge lidt på, når du lige har nævnt det. Ja. Altså sådan, hvad det er, fordi altså det at kalde en praksis genfødsling, altså det er jo ret vildt. Det er jo en ret vild påstand, ikke? At man bliver genfødt. Hvad vil det sige? Det vil sige, jamen selve navnet rebirthing, det kommer fra, han hed Alan Corr, i sidste 60'erne. Han var psykoterapeut og arbejdede også psykosomatisk med folk og åndedræt. Og så en dag, jeg ved ikke hvorfor det er beskrevet, det er den viden, jeg kunne finde frem til i hvert fald, det var i hans badekar. Han havde nogle oplevelser, hvor han lå og trak vejret på en bestemt måde. Ja. Og jeg vil fraråde jer at gøre det i et badeværelse, eller et badekar. Okay. Men så lige pludselig så zonede han ud.
Og så havde han nogle oplevelser af, at han var i hans mors mave igen. Ligesom blev født igen. Og det syntes han var vildt spændende. Og det gik han videre med. Og så var det, at han udviklede den her rebirthen, den her teknik. Der var også nogle historier omkring os. Det var omkring os med psykedelisk i den periode, at det blev forbudt der i 60'erne. Og så var der nogle andre teknikker, at kunne nå til den tilstand, fordi man kan godt få en psykedelisk oplevelse, når man trækker vejret på den måde. Ja. Og så opdagede han det her, jamen han kunne. Og så havde han lavet nogle eksperimenter med klienter og sådan noget. De havde også mange af dem oplevelsen af at komme ned og blive genfødt. Og se deres eget fødsel, eller ligesom føde sig selv. Det er der i navnet rebirthing kommer. Og jeg har også haft rigtig mange igennem, som har haft oplevelsen af, wow, det var som om jeg fødte mig selv, eller noget. Altså kan man komme til dig og blive født igen? Det kan man godt. Du kan i hvert fald komme og have oplevelsen af det. Det kan jeg ikke garantere, men jeg kan sætte rammerne for det i hvert fald. Ja. Vildt nok, ikke? Ja. Det må virkelig være stort. Og så forestiller lige, at du ligger der, og så, at du har den voksne del med dig også. Ja. Og får reguleret det, wow, det er det, der kan gå ind og gøre noget. Det er der traumen, ikke? Netop kan slippe og forløse sig selv. Ja. Ja. Så. Altså, jeg synes, det er så spændende, fordi vi taler om terapi, psykoterapi, men så kan man sige sådan suppleret af alle mulige altså åndelige praksiser og forståelser. Ja. Hvordan bruger du det med skyggevejledning der? Jamen, som udgangspunkt, så ligger det sådan i min måde at lytte på og tale ind. Jeg er uddannet jungiansk skyggevejleder, men som udgangspunkt, så siger man, at modstand ligger i skyggen. Ja. Og hvad er det? Det du ikke vil være, vil ikke lade dig være. Så det er jo det, jeg er nysgerrig på at gå ind i, og for arbejde med de her skygger, og få integreret de her værste sider af os selv. Ja. Så det ligger også lidt sådan. Ja, for at være helt må jeg også have en rigtig, rigtig beskidt side, jo. Ikke? Ja. Så det må vi have, for det handler om balance igen, og dualitet, og der er det ene, der er derinde. Så hvis jeg ikke rigtig vil have de her mørke sider af mig selv, og acceptere dem, og integrere dem i mig, så kan de stikke af med mig. Ja. Så når først jeg ligesom integrerer dem i mig, og så begynder jeg at forstå, hvor de kommer fra, og jeg begynder også at vide, at jeg har faktisk valgt, jeg behøver ikke at handle på det, men det er stadigvæk en del af mig. Ja. Så kan jeg rumme og håndtere det. Frem for, hvis jeg ikke vil være med det, så går jeg og brækker mig ud på alle mulige andre mennesker, og peger fingre og smider det derhen. Men mere for integreret, for at samle mig selv, for det er det, jeg tror på, vi skal. Jeg tror på, at vi har fået det fragmenteret os selv, og så gennem om at komme hjem. Og trække alle de her dele af os selv hjem, så vi bliver mere hele. Det er sådan den overordnede filosofi? Ja. Ja. Så. Vi er blevet fragmenteret ud, eller af, eller og handler om at hente sig selv hjem. Ja, du barndom eller noget andet, du er skammet ud af noget. Det kan jeg ikke være med det her, for hvis jeg skal være med den del, så kan jeg ikke leve, så kan jeg ikke høre til et sted. Og så egentlig integrere den del og sige, okay, det var bare en historie, det var noget, jeg kom til at tro på, og så få taget sådan her del af dig selv hjem, så du kan blive mere hel. Og det handler om at blive mere hel i min verden. Og hvad hedder det? Også det med, vi snakker regulering i nervesystemet, det handler også om at få hele nervesystemet. Og hele nervesystemet, det er noget helt andet end regulering jo. Ja. Så er det, vi ved, vi snakker om traumeforløsning. Ja, lige præcis. Og der er hjernen plastisk jo. Og der er det lige pludselig, at vi begynder at lave nye tankespor og nye oplevelser af os selv, når vi får gjort, når vi får hele det. Ja. Ja. Okay, altså, og nu, du har sådan en uddannelse, hvor man kan, altså fordi det er jo ikke så normalt, at man, der er nogle bestemte kriterier for en psykoterapeutuddannelse, forestiller jeg mig, hvor at man ikke så nemt måske kan tale ud i alle mulige retninger, men det tager i sig samlet noget, et kursus man kan tage, ikke? Eller en uddannelse man kan tage. Ja, vi er sammen en uddannelse, et stykke sammen. Det har vi i Prananose. Jeg har Prananose sammen med Jomana, og vi arbejder sammen i mere end 12 år nu med Prananose. Så vi startede i det Next, vi har været tidligere kærester, og så har vi været samarbejdspartnere i 10 år nu. Okay. Og så er vi stille og roligt bare bygget op, og vi havde intentionen om, at det der med at være et sted, hvor man kan komme med alle sine skygger. Yeah. Et sted, hvor man kan få lov at være helt, uden at blive skammet ud. Fordi som udgangspunkt, så siger jeg sådan, altså, i Prananose, så bliver du ikke dømt, for du klarer det fint selv. Så have sådan et sted, hvor det bare, wow, hvem har ikke sådan en længsel? Så det er bygget op på et længsel, et sted at høre til, og jeg kan være med hele mig. Så jeg synes altså virkelig er god. Tak.
Man dømmer nemlig meget nemt sig selv, så hvis man ligesom også får det i terapi, for eksempel for påpeget alle ens skygger og så videre, altså jeg kan rigtig godt lide den tilgang der med... Og så er det bare at vokse, og vokse, og vokse, og vi fik det til at vokse med, det var en psykedelisk rejse, vi havde på et tidspunkt, og så tænkte jeg, what the fuck, man, altså, vi har flyttet på et tidspunkt under corona, lå vi et sted, og så må vi ikke være sammen med folk, og sådan noget, og så måtte vi lige pludselig have erhverv der vi var, så vi ville lukke i lang tid, og vi havde ellers klienttilgang, og så fandt vi nye lokaler, så gik der et års tid, og så lige pludselig havde vi lokaler og mere plads, og der var ikke rigtig nogen klienter. Altså, hvad vi kan gøre, altså, og så fik jeg sådan en idé, så, hvor mange har kommet til mig som klienter, og bare vil aflevere noget godt, og kærlighed eller noget andet. Det var mere, enten var det noget depression, de ville af med, eller også var det frygt eller angst, de gerne ville komme og aflevere. Men der var ikke rigtig nogen, der kom med kærlighed. Så sagde jeg vil gerne give dem mulighed for en gang om måneden, og så møde op, og så bare komme og få kærlighed. Okay. Og så vi kører sådan cirka en gang om måneden med 6. 7. uge, kører vi noget, der hedder Heart Consciousness, som er på ren donation. Der giver vi bare til dem, der møder op. Men jeg synes, du sagde, at folk ikke afleverede kærlighed. Jamen, ikke i terapi eller noget andet. Folk kommer med problemer. Ja, det. Jeg vil gerne have med problemer, men der er ikke nogen, der kommer og siger, jeg har så meget af det her, vil du have noget af det? Men det, du så har lavet, det er så det, du vil ønske, der var noget? Ja, lige præcis, fordi det er jo på udgangspunkt. Ja. Det, du giver, får du. Ja. Så man kommer bare for kærlighed? Der er masser. Så vi stiller os til rådighed, og vi tjener andres vej til deres udvikling, eller den vej, de gerne vil gå. Så stiller vi os til rådighed. Der giver vi det kvitterfrit. Og det har vi kørt i rigtig, rigtig mange år. Og gaven i det, er, at vi har fået et stort community, en stor tribe omkring det her. Det er bare, og det er ligesom, det giver så meget, og der er så meget flow i det. Ja, så det er min måde også at tjene. Jeg er her for også at tjene. Jeg tror på, at vi alle sammen skal samme vej, og det er, vi kan lige så godt hjælpe hinanden hjem. Ja. Så. Jeg tror, at, jeg siger lige noget, en påstand, men jeg tror virkelig, at en stor del af dit formål har at gøre med at skabe meget venlige, kærlige fællesskaber. Ja. Sådan som jeg har set dit horoskop. Ja, og det har høj værdi for mig. Og det er jo igen, som jeg siger, det er bygget på længsel. Bare have et sted at høre til, så man kan komme med alt shit, hvis der er uden at blive dømt. Ja. Blive ligeværd. Okay? Og det er også det, som det kunne være dejligt i samfundet, at i stedet for at det er ligestilling, at det er bygget på ligeværd. Ja, så nedenunder det hele. Det kunne jeg godt. Ja. Så det blev bygget op anderledes, hvis det var ligeværd, der lå nedenunder. Ja. Jeg havde et... Nej, hvad vil du sige nu? Ja, jamen det er også igen, altså hvis bjerget ikke kommer til Mohammed, så må Mohammed komme til bjerget, så nu har vi et sted, vi kan starte med at gøre det, og bygge noget ligeværd. Ja. Vi kan håbe på, at det spreder sig ud i hele samfundet. Ja. Fedt. Ja. Altså, jeg havde bare et spørgsmål før, og så glemte jeg det, og nu så huskede jeg det. Fedt. Og nu skal jeg huske det igen. Jo, det var, fordi du taler om det her med det psykedeliske, som man så også kan ligesom komme hen til igennem vejrtrækningsøvelser. Ja. Hvor meget erfaringsbaseret er der i det, du står for, og det måske tæller det mest ind i den uddannelse, du udbyder? Hvor meget sådan er der af, for du ved, som inden for mystik, så er der meget af det, der er selve oplevelsen, men der er også en hel masse teori og filosofi. Så forstår du, hvor vigtig er selve oplevelsen versus forståelsesrammen? Det tror jeg, det er det, jeg vil spørge om. Noget i den retning. Ja, så har jeg brug for at omformulere spørgsmålet lidt. Jeg synes lige, den var der nu. Ja, men det lyder godt, men jeg forstår det bare ikke. Altså, jamen det er bare, når vi taler om det åndelige, så er der jo netop både praksisen, ikke? Den direkte oplevelse af det, men der er også hele forståelsen af for eksempel en tradition, eller forståelsen af terapi er jo også vigtig, hvis det er en terapeutisk praksis, ikke? Så kræver det ikke kun oplevelser, men hvor meget er værd, forstår du? Nej, du forstår det ikke? Nej. Nå, jamen så tror jeg, vi tager et andet spørgsmål. Ja, så det er nok bare en blanding hos jer. Jamen, du spørger om, hvor meget der så er spiritualitet, hvor meget der er terapi? Eller det kan du også sige, men altså sådan ligesom, der er noget, hvor meget oplevelsen betyder. Man kan sige, inden for det psykedeliske, der har jeg på fornemmelsen, at man selvfølgelig måske nok har læst om det inden, men du kommer ligesom for at få en oplevelse, ikke?
Ja. Det gør man jo også i terapi. Der kommer man heller ikke som klient for andet end en oplevelse, det er klart. Det kommer ikke for at blive belært om et eller andet. Men mere sådan, når man er interesseret i hele det her psykospirituelle, så er der jo mere end en oplevelse. Der er også en forståelsesramme. Ja, og det er nok den også, jeg kalder mere ind i erfaringer. Så når du gør det her, hvad tager du med? Hvad har du egentlig erfaret selv? Ja. For ellers så bliver det koncept, og også andre fortæller historier. Det er ligesom at sidde og sige nyheder, så tror du på dem. Nej, jeg vil hellere selv drage mine egne erfaringer. Når jeg gør sådan, så sker det wow. Og når jeg gør sådan her, så gør jeg med det, der virker. Ud fra mine egne erfaringer. Så kan jeg have en masse metoder, teknikker og redskaber og alverdens ting. Det er jo sådan set lige meget, hvis jeg ikke har erfaring i noget af det. Men det her kan jeg godt lægge hovedet på bloggen på, fordi det har selv gået en vej igennem det her selv, at danne mine erfaringer, jeg kan dele ud af. Som udgangspunkt, så ved jeg ikke en skid selv, men det må du gerne selv. Du skal danne din egen virkelighed. Men jeg vil gerne fortælle, hvad jeg har erfaret, da jeg gjorde det her. Så det ikke er sådan en prædiken, eller et eller andet, jeg lægger hen på folk. Så hellere, vi kan lytte til hinanden, vi kan dele erfaringer, og hvis du gerne vil fra A til B, så kan jeg fortælle dig, hvad jeg gjorde for at komme ind, hvad jeg har erfaret, og jeg gjorde sådan og sådan. Prøv det af. Ja, fordi på den måde er det også en uforudsigelig størrelse med spiritualitet, fordi det er så individuelt. Altså. Det er det her, altså. Og for mig, der er og spiritualitet, det er også, altså, det er en vågenhed, altså holde mig vågen. Ja. Fordi vi er jo begrænset i vores bevidsthed som mennesker, rent biologi, men det er for mig noget, man kan træne. Ja. Så vi kan jo træne vores bevidsthed, vi kan træne vores bevidsthed i min verden, er også vores fokus. Din evne til at holde fokus på øjeblikket, uden at blive ryget ud i en tankestrøm, der lige trækker dig væk. Ja. Men jo længere du kan holde dit fokus i nuet og være der, uden at hvad skal man sige, blive afledt af nogle andre ting. Det er bevidsthed. Ja. Så. Ja. Og tager lige testen selv, når du siger det, ikke? Ja. Er jeg her lige nu? Er jeg her nu? Ja, er du her nu? Ja. Og det er jo det, vi kan jo sidde her, men vi kan godt sidde her og så tale os ind i noget, hvor vi bare sidder for det rigtig fedt. Vi kan også sidde og gøre det modsatte. Det kender vores fokus. Hvad er det, vi fokuserer på? Og så nogle gange, så ligger det ubevidste bare, så kan det være, du kommer til at pille i noget i fortiden. Så bliver det ligesom en mygstik. Og bliver bare ved med at pille i det. Og så kan du sidde og få det rigtig, rigtig dårligt. Men så længe du vågner op i det, og jeg sidder og piller noget, så kan du flytte dit fokus. Ja. Men det er jo rigtigt det der, ikke? Og det er jo det, man skal huske, hver gang man har de her negative tanker, og man synes, at det er fordi, jeg har en depression, så skal man lige huske, altså ikke, det kan godt være, man har, men at man faktisk kan gøre noget ved det. Ja, altså du kan jo lynhurtigt, hvis du vil have det anderledes, så kan du bare gå ud og tage en hammer og slå over fingeren, fordi så tænker du på noget helt andet, så glem det. Det er dit fokus. Det er bare lidt voldsomt at gøre måske, men du kan få nogle sorte teknikker at gøre det med. Så, fordi vi kan jo kender godt det der, hvis du går og har haft ondt i knæet lige pludselig, så får du ondt i ryggen. Ja. Så glemmer du alt op knæet lige pludselig. Ja. Men er det fordi, du også har hele det der neuro-hjerne fokus der? Lige præcis. Og det der, så efter jeg fik det, så blev jeg også klogere på mine meditationer. Og samtidig med Qigong og regulere mit nervesystem. Wow, jeg fandt ud af, at når mit parasympatiske nervesystem falder ned, så gør det også noget med min måde at visualisere på. Aha. Fordi vores nervesystem ligger højt oppe i sympaticus, i det sympatiske, så påvirker det begrænser vores evne til at visualisere, og det er vores kontakt til pattedyrshjernen. Så jo længere vi kan regulere og ned i parasympatisk, jo mere visuelt bliver du også. Så jo større adgang har du også til det limbiske system. Nå. Det er spændende. Ja, så faktisk kan du sige, jo mere stresset du er, jo sværere er det for dig at visualisere. Ja, lige præcis. Og jo mere tager det ubevidst over. Ja. Interesting. Ja. Nå, men så jeg vil gerne også lige nå at høre lidt om din vej til det her, fordi altså du har kørt cykel på eliteplan. Ja, det har jeg. Wow. Ja. Vil du ikke fortælle noget om det? Jo, det vil jeg rigtig gerne. Jeg startede, da jeg var, altså min familie, min mor og morfar og mine forældre var bidt af cykelløb, og det blev jeg så præget af også. Jeg var med ind og se drengeseksdagsløb med min mor og morfar, og havde deres faste logepladser, og det synes jeg bare, det skulle jeg da, det der. Okay. Så det kiggede lidt i benene, så jeg startede omkring 7-årsalderen, og så kørte jeg, og cyklede og trænede, og jeg slog ikke rigtig igennem, men så skete der skulle lige noget inden. Jeg ved ikke, dengang vidste jeg ikke, hvad var der skete, men vi tænker jeg også taler overbevisninger. Mm-hmm. Ja, det var simpelthen det, der skete. Jeg fik en ny overbevisning. Fordi jeg hørte min familie snakke om alle favoritterne. Ja. Og da jeg startede så ung, som jeg gjorde, så der er vi stadigvæk i pattedyrshjernen, i det ubevidste. Så det blev simpelthen kodet ind i det, jeg hørte der.
når de talte om dem, så var jeg ikke en del af det. Så er jeg jo åbenbart ikke en del af dem, der kører stærkt. Fik jeg dannet mig en overbevisning. Det forstår jeg godt. Og så skete der lige pludselig det til en eller anden løb. Så kørte jeg for hele lortet. Jeg tror, jeg har været trodsig og været sur på et eller andet. Jeg kørte bare uden at tænke. Det var godt. Så kom jeg først over stregen. Nej! Ja, og så skete der bare sådan en ombygning i mit hoved. Hvad skete der der? Ja. Så fik jeg lige pludselig en ny overbevisning. Gud, jeg skulle da lige så god som de andre. Jeg er da den bedste. Og så kunne jeg løfte armene, så kunne jeg nyde det. Og lige siden den dag, der røg jeg op og lå i top 5. Hold da op. Ja, ellers så lå jeg i top 10-20 stykker, og nogle gange kunne jeg godt lige nakke med 8. plads og sådan noget. Men der skete bare sådan en ombygning i hovedet på mig. Jeg kan huske det lige så tydeligt. Og jeg lavede en ny overbevisning, og så var det den, jeg gik med. Og så jeg måtte også gerne være her, og jeg måtte gerne tage min plads. Jeg trak mig ikke ubevidst, fordi jeg ubevidst troede på, at jeg ikke var god nok. Ja. Og her var den væk. Nu er jeg lige så god som alle de andre. Jeg er lige så meget værd. Så jeg trak mig ikke i spurten, og jeg havde også spidse albuer. Jeg måtte også godt komme frem og tage min plads. Og så rykkede jeg op og var i top 5, og så blev jeg udtaget til DM og gik hen og blev dansmester i holdkørsel. Ja. Hold da op. Ja, så det var lige min vej i det. Det var simpelthen den her overbevisning, jeg har gået med i så lang tid, og det er virkelig for mig også gået op for, hvad overbevisning jeg kan gøre for os, og hvor meget de kan begrænse os. Ja, det kan jeg virkelig godt forstå med det eksempel. Liv, ja, de former vores liv. Ja, det gør de. Ja. Og det fik jeg bevist. Jeg kunne tydeligt mærke det. Jeg kan stadigvæk huske, da jeg kørte over stranden der op i hovedet. Jeg blev helt rundt, så det her, det hænger slet ikke sammen med den virkelighed, jeg troede, jeg havde. Jo. Det troede jeg var. Ja, så. Ej, syret. Ja. Vildt nok. Men og så er der så det, at du, hvad blev du, tømrer? Eller håndværk? Mur. Ja, så det lå lidt i kortene. Jeg har set meget op til min far, og generationen var murer. 3. generation så murer. Okay. Og det var jeg også meget fascineret af dengang også, fordi så kunne jeg være med sammen med min far, som var min store rollemodel og min helt. Nå, hvor skønt. Ja, og så så arbejdede vi sammen i mange år. Og så startede jeg en firma op, og fik bygget en større murvirksomhed op. Og så det gik rigtig godt. Man kan sige sådan, at jeg gik faktisk hen efter at blive kvalt i min egen succes. Fordi jeg igen var rigtig god til at jagte resultat. Du havde 15-20 ansatte. Ja, der var en derud. Og så kom finanskrisen i 2009. Og så blev tæppet røget væk under mig, fordi der røg jeg med i flokken som dominobrikker i finanskrisen der. Og det er jeg taknemmelig for i dag, fordi ellers så er jeg sgu nok, så var det nok mig, der røg ned personligt. Altså, fordi jeg arbejdede så meget og blev stressramt. Jeg var så stressramt, jeg ikke var klar over det. Ja. Men det åbnede jo så også for den her helt anden vej. Så åbnede det for den anden vej, ja. Så, og det der så fandt ud af dengang, hvad var det, jeg skulle bruge? Fordi der var lige der omkring 12-14 år, mistede min mormor. Og min mormor var jeg meget knyttet til. Og hun havde kræft. Og så fik vi kontakt til det hed en heks dengang, en klog dame fra Jylland, som kom med noget naturmedicin. Hed det en heks? Ja, det må man kalde det en heks, ja. Okay. Og naturlæge og heks, og med naturmedicin og alt sådan noget. Og det synes jeg var så fascinerende. Fordi jeg havde, lige siden jeg blev født, så havde jeg sådan, når jeg skulle i seng, så skulle jeg ud og flyve med seng. Altså, jeg kunne bare så være ude af mig selv. Jeg kunne bare være ude og svæve, og det var vildt oplevelse. Meget bevidst i det. Og når telefonen ringede, det var dengang, der ikke var nummerviser på, der vidste jeg, hvem det var. Jeg havde sådan en stærk intuition. Og jeg kunne ligesom se på folk, hvordan det havde det, vidste, hvem der ringede, som jeg sagde før. Og så begyndte jeg at spejle mig i andre. Det gjorde mine venner ikke. Så tænkte jeg skulle mærke det her. Jeg er fandme, jeg er fucked up, mand. Ja. Så jeg lukkede ned på det. Og så da min mormor blev syg, og fik kontakt med hende der, naturlægen, heksen der, og hende kunne jeg tale med. Hun kunne se, hun talte ind til mig, og der var noget resonans, og lige pludselig kunne jeg få svar på en masse spørgsmål. Nej. Jeg tænkte, wow. Og så gik jeg videre, og så begyndte jeg, så da jeg var de der 14-16 år, de bøger, jeg fik i julegave, det var så omkring Jung og Freud, og chakra, og aura, og æderlemme, alle sådan ting studerede jeg i mine teenageår. Og så begyndte jeg som kassettebånd, fordi jeg begyndte på meditation, så var der lige pludselig noget på, sådan nogle brainwaves, hjernebølge, hvordan du gør din egen selvhypnose, og sådan, det synes jeg var spændende. Jeg læste min mor, hun holdt sådan nogle blade, der hedder Nyt Aspekt, og så kunne man bestille de her kassettebånd fra USA, ny forskning, så bestilte jeg de her kassettebånd, jeg tror jeg havde været 16 år, og så eksperimenterede jeg meget med det der med selvhypnose og trance. Og, Så den interesse har været hele vejen op, også mens du var
murer og havde den virksomhed. Ja. Men så da du så ikke kunne være murer mere, og du siger også, der var du faktisk virkelig plaget af stress. Ja. Var det så sådan oplagt at genoptage det, eller hvordan kom det? Det var det, jeg gjorde. Okay. Fordi så stod det klart på mig, hvad var det, jeg egentlig lærte i min tidlige ungdom, mine teenageår, alle de her ting. Jeg gik meget ind i det shamanistiske også, og var på forskellige kurser og uddannelser inden for det shamanistiske. Og så skete det i starten af 20'erne, så begyndte jeg at arbejde rigtig meget som murer, og gik den vej og lukkede ned ligesom for spiritualiteten. Og det var det bare, men jeg havde brug for jordforbindelse, og virkelig grounding jordforbindelse. Og så skete der alt det her med min virksomhed, og så da jeg gik konkurs, så tænkte jeg, hvad gør jeg? Så kunne jeg bruge alt det her, jeg havde lært inden for det spirituelle, hvordan jeg kunne samle mig selv op og gå ind i det her. Og der sad jeg og gjorde noget, i stedet for at flygte fra det, fordi jeg gik personlig konkurs, og firmaet alt blev hjemløs og miste. Ja. Og så højt at flyve, dybt at falde, det kunne jeg mærke. Ja. Så sad jeg der i min egen smerte, min egen lidelse. Og så, jeg kunne godt forstå, at folk kan komme derud, hvis de ikke vil liv mere. Ja. Det var der, jeg sad. Det kunne du godt, den tanke kunne du godt få. Der er ikke rigtig nogen sådan, der egentlig i min nærmeste ved, hvor grad jeg havde det. Fordi det var tæt på. Havde jeg ikke haft min søn, så havde jeg ikke været her mere. Han var mit livsanker. Ja, det er ansvar, og den kærlighed, jeg havde til ham. Har til ham. Det gjorde så, at hvordan kom jeg igennem det her? Og så satte jeg mig ned, og så gik jeg bare, bring it on. Og så lavede jeg simpelthen en praktiseret, og kunne være i smerten, og den her, og lade det gå igennem mig passere. Og jeg praktiserede, og jeg dansede rundt derhjemme med ulveskind på ryggen, og tromme, og rastede og røste, og folk nok sagde, ham der, han er crazy. Men jeg var ligeglad, men det virkede for mig. Og jeg var nødt til at rejse min urkraft, og min kraft inde i mig igennem det her. Og det var min vej igennem det. Så vidste jeg lige pludselig, det var derfor, at jeg havde brug for det her, dengang. Det gav lige pludselig mening. Jeg havde fået noget med mig, som jeg skulle bruge på et tidspunkt. Nej, hvor vildt. Hvor er det spændende at høre. Altså nu kigger jeg ned på dit horoskop, og du er jo skorpion, vil jeg bare lige sige til lytterne, ikke? Så du er skorpion. Så alt det her, vi taler om, passer rigtig godt bare på dit soltegn, ikke? Dit stjernetegn. Altså det shamanistiske og det traumaterapeutiske, og at du har den her villighed til at se på skyggerne, og genrejsningen er også det. Det er virkelig essensen af den skorpionske arketype, det du beskriver der, at du kommer helt i knæ. Ikke? Og vi har alle sammen en Pluto, vi har alle sammen et sted, hvor at skorpionen ligger i vores horoskop, men du er det så bare i dit soltegn. Ikke? Så den er virkelig vigtig for dig, den der, altså at når du kommer derned, at du så får en anden håndsrækning fra det transpersonlige, fra det liminale, hvad end du vil kalde det, fra noget større, ikke? Sådan så, at du er koblet på en stærkere energi, end bare viljeskraften. Virkelig smukt. Okay. Og så er du også, altså du er meget, skal jeg sige, tiltrækkende. Men det, tak. det lyder lidt forkert, men altså jamen det er du både, altså skorpion, altså tiltrækning ligger der, men du har også Venus i skorpionen i første hus. Så du er sådan en, der tiltrækker, og det hænger også godt sammen med det, du gør med relationer og fællesskaber, altså at du har den effekt på folk, ikke? At man, det ved jeg ikke, om du genkender det der sådan særligt, at du kan trække nogle bestemte relationer til dig. Ja, altså det er faktisk noget, der sådan er nogle nye åbenbaringer, jeg har fået i det, også netop omkring, fordi det hænger meget ind i nervesystemet, det vi taler ind i. Fordi jeg har erfaret op der også, når jo mere jeg kan sænke min baseline, fordi jeg har været igennem noget krise, og jeg kan sænke min baseline. Når jeg sænker min baseline, det vil sige, at min baseline kommer nærmere det parasympatiske frem for det sympatiske. Men vi regulerer så meget, at vi sænker baseline. Når jeg gør det, så har jeg erfaret, at så bliver jeg magnetisk. Så hører jeg fra sådan en, der hedder Manna, om jeg har lyst til at komme ind her. Jeg har en podcast, og jeg skal også til en podcast her i maj måned, og jeg skal holde foredrag i august måned, og alle de her ting, så lige pludselig så sker der ting, så bliver jeg lidt magnetisk. Jeg vil sige til dig, i forhold til transitter, som er den kollektive energi, og det der sådan foregår i dit liv lige nu, så har jeg sådan tænkt, det er som om, at du er her et kvarter efter alle mulige stærke transitter, hvis du forstår det, sådan lige overstået, og jeg ved ikke, hvad det betyder, men sådan store forandringer, og måske en ny kreativitet eller visioner ind i dit arbejde. Det er som om, du har lige været igennem en masse processer.
lige for et kvarter siden-agtigt. Altså, hvad har der stået på nu her, hvis du vil sige noget om det? Jamen, der er stået på, altså, et forhold, som har stor betydning for mig, som jeg røg noget krise i, og jeg opdagede nogle mønstre i mig, som jeg må gå dybt i, og jeg kunne bruge alle nogle værktøjer, og så var det så, wow, altså, og det er det, jeg mener, altså, også når jeg siger, at vi er alle sammen fucked. Altså, det er lige meget, hvor mange uddannelser du har, lige meget, hvad du arbejder med dig selv. Der er altid blind spot et eller andet sted. Og når vi finder sådan en blind spot, nogen, der kan spejle os i det, og så vi tager det hjem og får arbejdet med det, det er der, vi kan transformere os selv og lave forandringer. Så du har faktisk lige været i sådan en proces der igen? Jeg har lige været i en hæftig en. En ordentlig omgang. Ja, en ordentlig krise, ja. Og det var det også, altså, sammenbrud før gennembrud, det er virkelig noget, jeg må sige ja til, for det har jeg prøvet rigtig mange gange gennem mit liv. Så det jeg håber på, at jeg kommer der til, når der kommer et sammenbrud igen, jeg kan grine og sige, ja, det er godt, det er der, for jeg ved, at der kommer noget bagefter. Men det øver mig på, og så tage med de her sammenbrud med kyshånd, når det er der. Men jeg må virkelig sande erfare, altså, når først vi kommer derned, og vi kommer igennem, så står vi stærkere, og det er også sket for mig. Og jeg har haft nogle knuder på tråden, men jeg har virkelig været nede og bide i græsset. Ja. Så, ja. Men hvor er det vigtigt, ikke? Altså, at vi bliver ved med det, og også som ledere, og som lærere, som dem, der giver videre. Ja. At også turde tale om, at det sker jo også for mig. Altså, der var også noget her. Og det er der, som du selv sagde tidligere, altså, det går galt, hvis man ikke tør se på det, eller tale om det, eller give det lys, ikke? Ja. Så er det, man er helt vildt styret af det. Ja. Det er præcis. Så. Og jeg vil gerne være fri. Ja. Jeg har høj værdi på frihed. Ja. Så, og det der netop ikke at være styret, men at være fri. Ja. Så, og jeg griner også nogle sådan lidt af det, fordi jeg ved godt, når jeg har så høj værdi på frihed, så føler der også nogle konsekvenser med, der følger nogle udfordringer med, fordi nogle gange, så kan det godt være, at livet siger til mig, er du sikker, Mathias, vil du være fri? Ja. Og så nogle gange, så kan jeg godt grine lidt af det, som om, hvis bare, jeg ved godt, der ikke sidder nogen oppe på skyen sammen med Sankt Peter deroppe, men hvis man så skal ned og inkarnere, og så er der nogen, der siger, valgte han frihed? Godt, det er ikke med mig. Men det er virkelig, hvis der er høj værdi på frihed, og det er også der, jeg kan se, der kommer et stort fællesskab, det er folk, når de har høj værdi på frihed. Og der er rigtig mange i vores tribe i Pranalosus, som har høj værdi på frihed. Jeg tror, det er virkelig den totalt rette kurs med det der. Ikke fordi du behøver min bekræftelse, men det er bare ud fra astrologien, det der med fællesskaber og altså vennerne og freden. Fred er også et ord for dig, ikke? Jo, fred er virkelig et lækkert musi-ord. Jeg elsker fred. Og især også Qigong, fordi den her indre fred. Ikke? Så, og fordi det er det, der kommer indefra, som jeg også starter med at tale ind i. Hvis du skal slukke en uro, skal det ikke gøre noget. Men når du har fred, så er du i ro. Så den der indre fred kommer til at... Er det Kung Fu Panda også indre fred og sådan noget, ikke også? Men det jeg kan godt forstå, at munkene, Shaolin-munkene, med den her indre fred. Fordi jeg må sande, at vejen til fred er at få reguleret dig selv, og den her selvkærlighed, og være med dig selv. Ja. Så, fordi, hvis du kan ikke skabe fred, hvis du ikke kan være i freden, tror jeg også er en af overskrifterne. Ja, hvad går den ud på? Jamen, det kan godt være, at det skal forstås på den måde, hvis nu du ubevidst tror, at det er farligt. Må jeg lige sige den der, er det muligt at skabe fred, hvis man ikke selv kan være i fred? Er det den? Ja. Fordi hvis jeg ikke kan rumme, hvis der er en konflikt, hvis jeg ikke kan bære den, jeg ikke kan rumme mig selv i den, hvordan skulle jeg så kunne skabe fred i den konflikt eller relation, hvis jeg ikke selv kan bære den? Så er det fordi, man håber, man kan få noget fra den anden, ikke? Ja, fordi hvis jeg lægger andre ud, nu skal I være stille, så har jeg det godt. Når jeg selv kan være i det, så kan jeg skabe fred. Når jeg kan rumme freden selv. Og det handler også omkring den her indre biologiske alarm, vi har. Når den tikker hele tiden, fordi hvis kærlighed er uforudsigelig eller noget, jeg skal gøre noget. Så hvis jeg ikke gør noget, så bliver jeg nakke. Det tror mit system, så jeg må hele tiden være handlingsorienteret og hele tiden gøre noget. Så kommer den her uro hele tiden. Og det er fordi, at min alarm tror, at hvis den slukker, så er det farligt. Så kan jeg ikke være i fred. Så må jeg hele tiden gøre noget.
Men når først jeg får reguleret mig selv, så er oxytocin, den lander det rigtige sted inde i mig, at jeg ved, mit system ved, at det er lige med fred og ro. Så kan jeg være i freden. Men behøver det at være, at... kan det ikke være, fordi jeg kan godt have sådan, jamen livet er kort, og jeg ved, der er så mange ting, jeg gerne vil. Altså, udtryk. For eksempel. Ja. Altså, det kan give sådan en hurtighed også, forstår du? Ja. Så, og hurtighed er også godt. Det er jo også godt at have noget hurtighed og noget, altså, vi har den i os, så det er rent biologiske. Det er bare handler om at bringe bevidsthed ind i. Så du gør der noget for, at det stimulerer dig, eller gør der noget for, at det nærer dig. Ja. Hvis det for, at det skal stimulere dig, så giver det uro bagefter. Så du kan vælge urteteen eller colaen, ikke? Så hvad er det, der egentlig stimulerer, og hvad er det, der giver næring? Så vær bevidst i, tage nogle aktive valg i, og vælge noget, der nærer, frem for noget, der stimulerer. Altså det med at finde ud af, at hvad der er, der gør, at man går op i sådan et alarmberedskab. Det er jo aldrig godt, uanset hvad ens begrundelse er. Ja. Så. Og det er lidt også, for eksempel, hvis du kommer hen til en, som er bange, rigtig, rigtig bange, og så er du selv bange, og så du går derhen, så kan du ikke lande, så kan du ikke regulere sammen med dem. Nej. Fordi så kan det være, at de bliver endnu mere bange, bliver bekræftet, at de skal være bange. Det er det, jeg mener. Så kan du ikke bringe, hvis du kommer med fred, hvis du selv kan være i, selvom der er andre, der lider, men du stadigvæk er i ro, så kan du skabe fred. Ja. Det er det, jeg mener med det. Ja, på den måde, totalt. Ja, totalt, virkelig. Ja. Det er jo derfor, det er vigtigt, at vi tager alle de her træninger. Ja. Og det er også det, der hedder inden for Wing Chun, som jeg har fundet ud af efterfølgende. Det er de indre kampe, de ydre kampe, når vi kampsport. Og jeg har ikke brug for at kæmpe mere, fordi jeg kan være i freden. Så det, hvis nu der er nogen, der er sure, jeg går hen til dem, så jeg selv bliver sur, så bliver det meget, meget værre. Men hvis jeg ved, at jeg kan rumme det og være i det, så falder de højst sandsynligt ned. Det ved jeg, de gør. Ja. Så det er at være stemmegaffel. Ja, men det lyder virkelig vigtigt, altså det princip. Fordi nu, her til morgen, der er sådan en artikel inde på Frihedsbrevet med, der er også nogle forskellige bosteder, hvor der sker alt muligt korrupt, eller uhyggelige ting, ikke? Har du hørt om det? Det er jo forfærdeligt. Jeg ser ikke nyhederne. Nej, men det er et specielt medie, hvor at alle skyggerne kommer op. Det er jo sådan noget, dem der har magten, ikke? Som, anyway, men den der artikel der er det jo sådan om, at der er nogen, der har, jeg tror det er på et bosted, som har ligesom adfærdsreguleret en beboer ved at slukke for strømmen. Ja. Ja, fordi så kunne han ikke spille computer, eller hvad det var. Og frem for eventuelt at kommunikere med vedkommende, ikke? Og det er bare det, jeg mener, at det er jo ret vigtigt det her, altså at vi faktisk får de træninger, vi skal have, for at når vi kommer ud til sårbare mennesker, der har brug for vores hjælp. Det var sådan set det, der var pointen i det, men at vi selv har gennemgået noget. Fordi ellers så tænker man bare, okay, hvis jeg slukker for strøm, så stopper han med det, han ikke må. Det er smart, ikke? Ja, det må man sige. Men der er ikke rigtig noget menneskelighed i det. Jamen, jeg kender ikke historien bag, hvad der har været, og hvad der ligger af aftaler og sådan noget. For hvis der ligger en klar aftale, så kan det være bare, at man fastholder en konsekvens. Ja. Det er svært for mig lige at sige. Ja, det er rigtigt. Men mange af bund og grund, så er det bare historier. Ja. Der går igennem andre. Er det, nu vi skal til at slutte af, men er det en pointe for dig, det der med ikke at se nyhederne, eller nu du lige nævnte det? Hvad siger du? Er det en pointe for dig, det med ikke at se nyhederne, når du lige nævnte det her? Ja, det er det. Ja. Jamen, altså, jeg er meget, meget fascineret af Ram Dass, og min mantra er også be here now. Ja. Altså det her kan gøre en forskel. Fordi jeg synes, der bliver manipuleret rigtig meget. Og jeg vil gerne se det med mine egne øjne. Det er min egen sandhed, og min egen virkelighed ud for det, jeg oplever. Så jeg tror på fred og verden, men det starter inde i os. Så hvor du siger sådan, altså nyheder, det er så... Det er farveforvrængning, det er svære. Det er mine oplevelser af det. Og det er meget frygtbaseret. Det er som om, vi skal være bange hele tiden i samfundet, og det melder jeg mig ud af. Jeg vil gerne, som siger, jeg går med fred. Der er ikke noget at være bange for i min verden. Så hvorfor skal vi hele tiden, altså nu har det været valgt at stemme på mig, sikret og stemme på mig, jeg sikrer Danmark imod hvad? Altså, kom nu ud af den krig. Fred. Altså, det holder jeg mig fra. Jeg går ikke ind i det manipulation mere, fordi det er rent,
synes jeg, manipulation. Det tænker jeg også, du må have nogle oplevelser med, Ja. som skorpion. Jeg har erfaret det. Ja. Ja, altså, jamen, jeg tror helt klart, at jeg er lidt for afhængig af de der nyheder der. Men det er, fordi jeg ikke er på sociale medier, så jeg er nødt til at følge med. Synes jeg, det er sådan lidt skridt bedre, end bare at sidde og se nogens opslag. Men ikke meget bedre. Nej. Men det går igennem andre, som har deres oplevelse, så skriver de noget, og så sender de noget, og så går det igennem andre, og så bliver det redigeret, og så, Ja, det er rigtigt. Så hvad er op og ned? Hvem fortæller sandheden? Hvis sandhed er det? Altså, der er jo ikke en verden, der er tusinder af verdener, milliarder af verdener, som vi er i. Vi har hver vores verden. Og hvem fortæller, hvad der er rigtigt? Hvad svarer på det? Det er ikke. Jeg vil ikke danne min egen virkelighed. Så man er nødt til at mærke efter, er det det? Ja. Ja. Gå ud og være et godt menneske. Hvad gør et godt menneske? Hvad gør et godt menneske? Spurgte du om det? Ja, hvad gør et godt menneske? Det er det, der starter. Ja. Altså, inden jeg kom her, der samlede jeg en gammel dame op, der faldt hernede. Nej, gjorde du det? Jo, så. Men det er ren natur, at vi kan være der for hinanden. Så altså, det handler om at praktisere, hvad er det, du gerne vil være i verden. Altså, nu lyder det lidt gerne det-agtigt, altså, men der er også noget sandhed i det for mig. Ja. Så hvis jeg gerne vil have en dejlig, fredelig verden, altså, så må jeg ligesom give plads til den næste. Altså, kan jeg ikke at køre rundt og give fingeren ud i trafikken eller noget andet. Altså, så er vi tilbage til walk the talk. Walk the talk, ja, det er praksisen. Hvor var det lige, du har lyst til at give ham med fingeren i trafikken? Ja. Der er lidt at arbejde med det. Hvem tror du var? Ja. Ikke? Ja. Så praksiser. Tag den hjem. Ja. Vær et godt menneske. Kan du sætte dig selv i øjnene, når du går i seng om aftenen? For mig, der handler det om eftermæle. Hvad er dit eftermæle? Jeg ønsker, hvis der er nogen, der siger, jeg mødte du Matthæus nede i Brugsen, nede i Netto eller noget andet. Hvad synes du om ham? Jeg ønsker, der bliver sagt, at han var et godt menneske. Ja, det vil jeg også rigtig gerne. Det er mit eftermæle. Det kan jeg gøre noget ved. Jeg kan ikke gøre noget ved Iran eller Iran, hvad der sker, men jeg kan gøre noget ved mit eget eftermæle. Ja, kan vi så starte herfra? Altså, i stedet for at tænke alt, man har gjort, ikke? Ja, vi starter nu. Okay. Så det aftaler lige med lytterne. Vi starter nu. Præcis, vi har nu. Så start nu med at... Det tæller ikke alt det lort, man har lavet, vel? Nej, start nu med at være godt eftermæle. Godt. Ikke? Så det er i hvert fald min praksis. Så det er det, der holder... Jeg må pleje at sige, det lærer man i Pranolosus. Vi har også et alter. Altså, hold ild i flammen. Hold ild i flammen, så du kan finde hjem. Tusind tak, Matthæus Kosmos, for det her inspirerende input, og din historie, og dine erfaringer, og din uddannelse, du står for, og hele det idealistiske, men positivt projekt, du står for. Tak. Tak for det. Det var fedt. Ja. Tak med dig.